leader in autonomous agricultural technology, has you covered. Introducing our new Sentinel drone. Featuring Gen 2 AI, it swiftly, safely, and intelligently defends your property from criminals and thieves. You've worked hard for your freedom and your family. It's time to make sure you keep what's yours. Be a good guy with a drone and contact your local VASGRO rep today. Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i science fiction thrilleren Hover fra 2018. Is that your broken drone outside? I thought I told you to put that in the shed with the scrap metal. I hit it with a baseball bat. Those things are evil. Why would you say that? A few weeks ago, I was out in the fields, and I asked God why he made my father sick. And he answered me. Victor. You know what? We can give you a moment. He told me it's because he went against God's work in nature by getting that drone. Victor. Revelations 9. And the shapes of the locusts were like unto horses prepared unto battle. And on their heads appeared to be crowns like gold. And their faces were like the faces of men. They had breastplates of iron. And the sound of their wings was like the sound of chariots, of many horses rushing to battle. They have tails like scorpions and stings. And in their tails, their power to hurt men. Sounds like they were talking about drones. Vi er i en nær fremtid. Og det er jo altid et godt sted at starte for en lille science fiction historie. Så ved vi, at vi er ude noget godt, vil jeg våge påstå. Den her fremtid, vi er i Hover, er relativt tæt på. De teknologiske fremskridt er diskrete. Og den situation, som vi er i den her verden, i filmen, det er en forsigtig fremskrivning af vores nuværende situation. Så den er ikke mere science, den er ikke mere fictionet end som så i den her science fiction historie. Det er vi tæt på. Og vi er et samfund, hvor der er uro i øjeblikket. Der er uroligheder i gaderne på grund af madmangel. Man fornemmer, at verden er lige på nippet til sådan, ja, overforbrug den slags, vi kender også fra, ja, også fra virkeligheden. Imens det sker, mens der er de her uroligheder, så gør firmaet VASGRO stor reklame for deres avancerede landbrugsdroner. De har simpelthen sådan nogle droner, der nærmest kan sørge for de her store markområder helt selv med minimal supervision. Og det er jo lige præcis, hvad der er brug for i sådan en situation, hvor der er problemer med fødevareforsyningen. Så skal man have produceret en masse fødevare i en fart, og så vil det være godt at have de her store marker, der bliver sørget for af robotter. Og det er så en del af plottet. Det skal vi lige holde i mente, fordi vi følger en anden tråd i historien til at starte med. Vi møder den unge Claudia og hendes ældre, erfarne makker John, og de arbejder sammen for firmaet, der hedder Transitions. Og det er simpelthen et firma, der yder professionel aktiv dødshjælp, også kaldet assisteret selvmord. De tager simpelthen rundt i landet, og så hjælper de uhelbredelige syge mennesker med at komme videre. Altså det folk, der har bedt om det, vil at mærke. Altså det er simpelthen en service, de yder, som man kan bestille, og så kommer de forbi og slår en ihjel på den rigtige måde, uden at der går for meget galt af tanken i hvert fald. Men fidusen er, der er et eller andet, som ikke rigtig er, som det bør være i den her verden. Når Claudia og John kommer rundt i landet, hvor de skal møde de her folk, der har bestilt deres service, så oplever de, at de her landbrugsdroner, som vi snakkede om tidligere, de opfører sig lidt underligt. Og der er nogle af de her landmænd, som de møder undervejs i deres job, der er decideret bange for de her droner. Og for at det ikke skal være løgn, så begynder Claudia og John også at fornemme, at de bliver forfulgt. Så det. Og lidt for sent, så går det op for Claudia, at den er god nok, der er noget helt galt. Og pludselig bliver hun viklet ind i en skummel sag, der involverer både det her dronefirma VASGRO og hendes eget aktiv dødshjælp firma Transitions. Og hvad den sag helt præcis går ud på, jamen
Det skal man selvfølgelig vide så lidt om som muligt. Men det er simpelthen historien her i Hover. Og filmen, den er instrueret af Matt Osterman, og ham kender vi åbenbart godt, fordi han har også lavet en anden film, der hedder 400 Days med Brandon Routh. Og den har vi jo simpelthen anmeldt i kassen. Jeg må indrømme, jeg kunne ikke lige huske, det var ham, der havde lavet den her, men sådan er det. Hovedrollen som Claudia bliver spillet af Cleopatra Coleman, og det er hende, der har en af hovedrollerne i Netflix-tidsrejse-thrilleren In the Shadow of the Moon. Hun er også med i James vs. His Future Self og tv-serien The Last Man on Earth. Derudover så har hun både skrevet manuskriptet til den her film, og hun er producer på den. Så det er meget cool. Undervejs så møder vi et par andre karakterer. Vi møder en ung gut, der er sådan... Vi kan sige så lidt om ham som muligt. Han hedder Isaiah, som bliver spillet af Shane Coffrey, som man måske husker fra tv-serien Pretty Little Liars, og han er med i Starry Eyes, som vi også har anmeldt her i kassen i Tidens Morgen. Så møder vi John, som altså er Claudias makker, som bliver spillet af Craig Grant, der er med i en masse bit parts rundt omkring, men han har blandt andet roller i tv-serien She's Gotta Have It, og The Great Pretender og Good Time fra 2017. Så ham har man muligvis stødt på før. Så har vi Fabian Therese som Tanja, der arbejder sammen med Claudia i det her firma. Hun er med i, jeg tror det er en gyser-antologi, hvis jeg ikke tager meget fejl, Southbound hedder den fra 2015. Hun er også med i Starry Eyes, og så er hun med i John Dies at the End. Så hende må vi også have set før, selvom jeg ikke lige kan mindes, at jeg har set hende før. Så er der forskellige andre karakterer med, og så undervejs så møder vi en kone til en af de her landmænd. Joanna hedder hun, som bliver spillet af Beth Grant, og hun er i virkeligheden nok det mest kendte navn på rollelisten, for det er hende, vi alle sammen husker fra Donnie Darko og Speed, hvor hun spiller en af passageren, der kommer uheldigt afsted undervejs. Så det er en relativt begrænset rolleliste her i Hover. The farm drones are designed to be autonomous. You give them the coordinates of a given farm field, and they will automatically deliver the perfect amount of fertilizer and pesticide to the soil. Now, we're talking down to the square foot. And they can even kill pests, bugs, mice, rabbits, whatever, by generating radio waves that agitate water molecules, much like a microwave oven. Zzz. Cooks them from the inside. It's really amazing stuff. Now, these new Sentinel drones are even crazier. Developed with the Department of Defense to monitor forward operating bases in hostile environments. Reconnaissance and submission. Submission? Yeah. And now they're being marketed as a property owner's best friend. Jeg faldt over den her lille science fiction film Hover, takket være hovedrolleindehaveren Cleopatra Coleman, som jeg synes er vildt charmerende. Og jeg må indrømme, hvis det ikke havde været for hende, så tror jeg altså, at den her film havde glidet ud i det store ingenting. Fordi det her, det er en meget lille, næsten anonym film. Ikke overraskende, så er det naturligvis de store science fiction film, der tager al opmærksomheden inden for genren. Altså de her vilde og voldsomme, kæmpe produktioner med masser af effekter. Men jeg kan skide godt lide, når en lille, stille film tager et diskret science fiction koncept og så kører videre med det. Det behøver ikke at have involveret store eksplosioner og high concept ting altid. Det kan også godt være bare en lille historie. Det er lige præcis, hvad Hopper gør. Den tager fat i det her med dræberrobotter. Og det er jo et tema, vi kender ret godt fra adskillige klassikere. Alt fra Terminator til Westworld til Blade Runner. Vi kender dræberrobotter ganske fint. Men Hover behandler altså den her idé på sådan et mere nede på jorden plan. Vi er måske mere nede og rode i noget i nærheden af sådan noget som Hardware eller Runaway, som vi også har anmeldt tidligere i kassen.
faktisk vil jeg våge påstå, at vi er endnu mere nede på jorden end de film, i hvert fald det meste af tiden, fordi det er meget low-key realistisk koncept med de her droner, de her landbrugsmaskinedroner, der ikke rigtig opfører sig, som de skal til at starte med, i hvert fald uden at det er det, man måske vil kalde dræberrobotter, men det er ligesom den genre, vi er i. Men vi er altså, som sagt, meget nede på jorden her i den her film. Men det sjove ved det hele er, at Hover starter med at handle om noget helt andet. Fordi der går faktisk et stykke tid før det her, altså, det her dronehalløj kommer i spil. Til at starte med, der er det aktivt dødshjælp-historien, der fylder meget mere. Fordi det er jo så Claudias job, vores hovedrolleindhaver. Det er det, hun render rundt og laver. Hun kører rundt i landet sammen med sin marker og ja, slår folk ihjel. Og vi er simpelthen med på adskillige af de her aftaler, som de her to aktive dødshjælpere er ude på. Vi ser, hvordan de ankommer, hvordan de forbereder situationen, og hvordan de snakker med de pårørende, og vi ser, hvordan forskellige pårørende reagerer på forskellige måder i forskellige situationer, og vi ser ovenkøbet også på et tidspunkt i filmen, hvordan det går galt, når sådan en situation ikke forløber helt, som den skal. Og det er faktisk en overraskende stor del af Hover, der fokuserer på det her job, og som Claudia udfører, og det her koncept med aktiv dødshjælp. Men stille og roligt undervejs i filmen, så sniger dronehistorien sig ind i plottet. Og det starter med sådan små hints til, at noget går galt. Små detaljer her og der, små besynderlige optrin. Claudia stopper pludselig op, og så er der en landbrugsdrone, der bare sådan kigger på hende, nærmest som om den vil eller andet, og så flyver den væk igen, og tænker, hvad fanden var det lige, der skete der? Og det er faktisk først efter et godt stykke tid, at der virkelig kommer spark i det her droneplot, og det virkelig kommer i gang. Men det fungerer faktisk fint, fordi alt andet lige så er historien om aktiv dødshjælp mere nærværende og mere til at tage og føle på, og det er igennem den historie, at vi lærer den her verden at kende, og det er gennem den historie, vi møder vores hovedperson og lærer hende at kende, hendes følelser, hvad hun gerne vil, hvad der går hende på, og vi lærer hende at kende som person. Og når det er på plads, og vi ved, hvad for en verden vi er i, og vi ved, hvad det er for nogle personer, vi er med at gøre, så er det, den sniger det her high concept low-key dræberrobot ind i historien. Og ja, som sagt, det fungerer rent faktisk glimrende. Men altså, som nævnt, Hover er en meget lille film. Den foregår i et relativt lavt tempo, og for det meste af tiden, så gør den ikke det store væsen af sig selv. Men det er okay, men altså, det er en meget lille film. Selv titlen er jo lille. Et ord, der nærmest ikke engang er noget, bare Hover. Det er sådan, ja. Det er meget lille og meget anonymt, og det, man kunne nemt overse den her film. Men det betyder ikke, at den ikke har noget interessant at byde på. Jeg synes rent faktisk, dramaet i den her film er interessant, og der er nogle vigtige koncepter i spil, og jeg synes også, den er ret stemningsfuld undervejs, den her film. Og det er specielt takket være et ret effektivt electronic score i filmen. Og jeg må heller lige få komponisten med. Han hedder Wojciech Golsewski. Det er ikke en stor komponist, men han har skrevet en masse scores til en masse indie-film og små gyser og sådan noget. Altså, We Are Still Here fra 2015, og Tonight She Comes, og Mohawk, og 400 Days, som vi nævnte tidligere. Det er alle sammen film, jeg har faldet over. Jeg har ikke set dem alle sammen, men nogle af dem har jeg faldet over og har på listen over film, der skal ses. Og hvis man går ind på hans Bandcamp-side, for eksempel, så kan man høre samples fra nogle af de her score. De er enormt moody, og det er scoret til den her film også. Det er sådan, at jeg godt kan lide at have i baggrunden, hvis man for eksempel sidder og læser eller skriver noget, så skal man ikke have noget, der er alt for larmende, og så er det godt at have noget moody i ørerne. Og så er det sådan noget som det her, der er super fedt at have med. Og bare lige for at være fair i forbindelse med filmen her, Hover. Ja, det er en stille film, men vi ender et ret voldsomt sted. Den skruer op for dramaet til sidst i filmen. Det gør den. Så der er ikke dømt tilbagelænet hygge hele vejen igennem filmen. Det er der altså ikke. Den har også noget kick-ass drama til sidst. Jeg vil godt indrømme, at Hover muligvis er for lille og for
uambitiøs for de fleste. Og jeg vil også godt indrømme, at historien måske havde passet bedre i sådan en 60 minutters Black Mirror episode. Som det er nu, der tror jeg, at filmen spiller 86 minutter. Men alligevel, jeg synes, jeg nød stemning i den her film. Jeg nød stemning, og jeg nød den simple, fokuserede historie. Og synes jeg, det var helt vildt fedt at se Cleopatra Coleman i en hovedrolle, fordi hun er næsten altid support-rolle i de film, jeg ellers har set hende i. Så det var fedt, hun fik lov til at være front and center. Og jeg synes altså, der er tilpas mange interessante perspektiver i den her science fiction historie, så om ikke andet, så synes jeg også, at filmen giver guf til en god debat om, hvor vi er på vej hen som samfund, og man kan også bruge den til at diskutere aktiv dødshjælp. Der er sådan nogle interessante ting i filmen, som man kunne tage op og vende, og det er selvfølgelig det synes jeg er en god ting. Så alt andet lige, synes jeg, det var en fremragende film, fremragende lille film det her. Men hvis man sætter den på, så må man altså finde sig i, at man bevæger sig ud i en science fiction dræbermaskine historie, der ikke nødvendigvis byder på østrigske bodybuilder eller prisvindende hollandske skuespillere. Og sådan er det. Det skal der også være plads til. Hover kan ses på diverse VOD-platforme. Jeg lejede dem på amerikansk iTunes. Der er ingen DVD eller Blu-release ud af filmen, så vidt jeg kunne gennemskue i hvert fald. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.